folkens. Velkommen til den her episode i dag. I dag skal det kun handle om os. Ja. Men så nu er vi godt i gang, og alle kan forstyrre mig, imens jeg var ved at bygge mit hus. Og det er lidt træt af, men vi klarer det i godt tid. Ja. Men jeg klarer det ekstra godt. Han siger, vi klarer det godt, og jeg sidder midt ud over det hele i lava, og jeg kan ikke komme ind igen. Det var det også godt. Du må finde Neverportalen. Nej, fordi jeg har ikke flere blok, så jeg kommer ind. Nej, nu lader jeg den. Fuck you! Jeg er nødt til at komme derop. Kan man krave på den her? Kom. Nej, vi kan ikke. Prøv lige Hvorfor kan jeg ikke flyve? Jeg vil flyve. Nej. Jeg har heller ikke nogen pile tilbage. Du kan flyve, så vil du sige det. Jeg har ikke nogen buer. Skal vi se film bagefter? Altså, før vi putter den på YouTube, skal vi selvfølgelig se den. Altså, man kan ikke bare putte den på YouTube og sige, jeg er grim. Altså, du ved godt, hvis vi sætter ned. Så kan vi se, hvor mange like vi får. Jeg har faktisk allerede set 4 videoer ind på nettet. Det har jeg allerede. Den handler om pik. Har du set mine videoer? Nej, det har jeg ikke. Ikke hvis de ikke handler om pik. Det gør de. Okay, er I klar til at hoppe ud af lava? Jeg har guldæbler, bare rolig. Ram! Guldæbler! Det bliver med stolz. Okay, nu er du skal på. Hvorfor går det så lang tid? Okay. Du prøvede at svømme i lava, Alex. Ja, men det kan man da godt, hvis man er god til det. Nej, det kan man ikke. Okay. Kan jeg godt komme ind, uden at lave det der igen? Ja, det kan. Hvad er der herinde? Ingenting! Fuck dig. Lad være mig. Det er ikke sjovt, når de laver sætter, så kan jeg. Fuck dig! Du kan ramme mig. Prøv det, nu er jeg optaget. Nej, jeg troede, jeg kunne lave parkour. Det kan ingen der. Undtaget mig. I'm killing like them. Okay, det er døren. Jeg kan godt lave parkour, Alex. Der er dyr, som du kan få kød af. Ja, jeg er sgu da ligeglad med kød. Jeg går op på Jeg vil bare godt lide parkour. Amelie. Du skal holde, så den kan se hele fjernsynet. Melon. Sådan der. Jeg elsker melon. Som jeg aldrig nogensinde har smagt det før. Du kan godt... Du kan ikke hoppe over sådan en fucking sten. Det tager lang tid, det her. Og ja, det er Mille, hun viser i filmen. Ja, men det kan godt være, hun lige taler lidt, men det gør der ikke noget ved. Jo, det gør. Nej, det gør jeg ikke. Okay. I kan dræbe nogle dyr, så I kan få Jeg skal kød. ned og dræbe Alexander. Jeg er ligeglad med det. Jeg vil bare fiske. Han vil dræbe dig, Alec. Jeg vil fiske! I will fly. Fuck off! Lad være, Markus! Du kan også slå Jeg ham. har kød, og er du dum? Nej, jeg har mad, og er du dum? Jeg har sgu da også mad. Fuck off! Okay, du er bare. Bare kom an. Nej, for jeg skal fiske. I will Hvorfor bliver jeg ved med det? Pis. Hvornår så... Folkens, Jeg skal og vi er snart færdige med videoen. Den har taget så lang tid, men ja. Men Alex, synes du ikke også, vi skal til at slutte? Nej, det synes jeg ikke. Vi skal få fisk først. Fint. Vi tager fisk. Jeg vil fiske nu. Så der kommer man på en båd. Du kan sejle med den. Nej, det gider jeg ikke. Gider du ikke at... Han slår den vandet. Han er bange for mig. Hvorfor bliver jeg ved med? Markus. Markus. I will fly. I kill like the weapon gun. I'm hiding bacon. Jeg vil godt lide bacon. Ja, du kan. Nej, jeg hader bacon. Jeg kan ikke tåle det. Er du dum eller hvad? Kan du ikke tåle det? Jo, jeg kan. Jeg elsker bacon. Det er min livret. I will fly. Oh shit, the fuck. I will fly. Hvor fuck er du nu henne? Hvad? I will fly. Åh, fuck, det glemme det der. Hey, du skulle have dræbt ham. Han er et uhyre.
Det der monster, det dræber ikke uklønne. Det dræber ikke ham. Det dræber dig. Hej, lille ting, jeg ikke kender. Hvad hedder den? Det er Karle. Clara. Hun hedder faktisk Karla. Du må ikke forstyrre hende. Vi prøver faktisk at spille. Det gør vi faktisk ikke. Forstyrre så meget du kan. Okay, vi vil sige mange tak, fordi I så med, Falken. Nej, ikke du. Jeg skal lige se, jeg dræber. Han har helt liv. Han dræber sig selv. Jeg flygter ud i junglen. Når de har ødelagt den her blokst, der er 100 år ødelæg. Du kan bare hoppe ud. Nej, man kan ikke komme over det. Man kan hoppe og så gå ned fra den. Han er ved at komme hen til mig. Han kommer. Monsteret. Fuck, det bliver man skadet af. Adelie. Det er en god lyd, det der. Er det Slender? Fuck, det ligner sgu da Slender, det der. Er det godt, det ligner Slender? Hvor det stinker henne. Det er spise. Du må lige lave en femse. Det er du. Nej. Hvem har ellers gjort det? Det er mig. Ja, okay. Godt, du kan vise det, Markus. Hvornår er jeg færdig? Jeg fisker lige. Ja, du gør. Kan man overhovedet fiske, når man er i vand imens? Hvornår er jeg færdig? Det er det ikke endnu. Jeg prøver at brække en sø. Jeg prøver at gå over i læbesøen. Ja, du dør bare. Nej, jeg filmer det. Først så skal vi lige prøve den her billede. Forsvind med dig. Skal vi se, om jeg er mester? Skal vi se, om jeg er verdensmester? Hvad fuck, jo? Forsvind med dig. Der er krig mellem jer to. Adelie.